Jamen, velkommen her den 3. april 2024. Klokken har lige passeret 1 her om eftermiddagen, og jamen, jeg vil sige, at den her såkaldte, jeg vil kalde det den vestlige verdens uorden, fortsætter med ligesom at sætte nye rekorder i tåbelighed, i viljen til at bryde med alle normer, alle regler, al moral. Jamen, det er jo ligesom rystende, at man tror ligesom, nu kan det næsten ikke blive værre, man tror mig. Når man siger, at det kan ikke blive værre, så bliver det typisk værre, indtil tilpas mange siger fra og siger, nu går det ikke længere, nu kan jeg ikke længere bare sidde og kigge på det her, bare acceptere, at det hele går helvede til, nu må der faktisk ske en forandring. Og bare inden for altså vi ser det i forbindelse med hele konflikten i Ukraine, hvor at man insisterer på, hver gang det viser sig, at det man har lavet har været vanvittigt, at det, at man fra vestlig side valgte at sige, vi vil bruge Ukraine som en rambuk mod Rusland, hvis vi støtter Ukraine, hvis vi sender dem våben, så skader vi Rusland. Ha! Tag den, Putin! Helt uden at tage hensyn til, at nu er der over 500.000 ukrainere, der er dræbt i det her. Landet ligger i ruiner. Og det er... og det er ikke slut endnu. Og der er ingen måde, hvorpå Ukraine kan vinde. Og det vidste man godt til at begynde med. Hvis man sådan lige tog fornuftens briller på og kiggede på, hvad vi har det her Ukraine, og så har vi den her stormagt Rusland, og hvordan vil det ende? Hvis det her er afgørende betydning for Rusland, jamen så betyder det jo, at så vil de gøre, hvad der skal til, og så... Ligegyldigt, så har Ukraine ingen chance. Og det kunne man jo godt have sagt fra begyndelsen. Den sørgelige sandhed er, at det kan da godt være, at man vidste det, og det var man totalt ligeglad med. Man er ligeglad med, om der dør 500.000 ukrainer, eller 1 million ukrainer, eller 50 millioner ukrainer. Så længe det skader Rusland, våbenindustrien kan få sine penge, vi kan fastholde verden i den måde, vi gerne vil have det på. Og nu er vi sådan ved at nærme os punktet, hvor spørgsmålet så rejser sig. Hvor langt er man villig til at gå? Altså vi har jo ligesom set, hver gang der bliver trænet røde linjer op, så bryder man. Så går man et skridt videre, så går man et skridt videre. Nu har vi Macron, som siger, jamen så må vi jo bare sende tropper til Ukraine. Så siger han 2.000, så siger han 20.000. Og igen, Rusland har gjort klart, de siger, jamen, og Putin har sagt det direkte, hvis man gør det, så er de mål. Altså, så bliver de, så NATO-soldater dør præcis lige så effektivt, som ukrainske soldater gør. Og så, hvis man så fra vestens side stadigvæk, og det er jo det, vi ser nu, man nægter at selv sige, hvordan skal det her ende? Nu må vi sætte os ned og snakke fred, nu må vi finde en løsning på det her. Nej, nej, nej. Jo mere galt det går, jo flere våben skal vi sende til, jo mere skal vi insistere på at fortsætte med det her. Og så rejser det selvfølgelig helt elementært spørgsmålet, jamen, hvad så, når man ikke kan gøre mere konventionelt? Og det punkt nærmer man sig lige nu i ekspresfart. Man har ingen våben at sende til Ukraine. Og Ukraine løber tør for soldater. Hvad så? Og så er spørgsmålet, skal vi så sende tropper derind, hvilket vi vil have svært ved fra vestens side under alle omstændigheder, for man har ikke særlig mange soldater at sende, når det kommer til stykket. Og de våben, de så skal have med, har de jo ikke, fordi dem har man jo allerede givet til Ukraine. Og så er vi tilbage ved det her, jamen hvad så? Skal man så bruge små taktiske atombomber? Skal man ligesom vise, at vi er villige til at gå hele vejen? Og det er altså igen folk, som har
arbejdet meget med det her, som for eksempel Ray McGovern, dem der ikke kender ham, kan undersøge ham, altså som i de sidste 60 år har arbejdet som en, i de amerikanske efterretningstjenester med at briefe præsidenter om, hvad der foregår i verden. De er skræmt til døde. De siger det her, vi er allerede, altså hvis man skal have noget, der ligner det fareniveau, vi er, så er det Cuba-missilkrisen, som jo så var med omvendt foretegn. Det var jo så Rusland, som eller Sovjetunionen dengang, som ville bringe atommissiler til Cuba, og dermed direkte true USA tæt på, og så sagde USA, det vil vi ikke finde os i, og så var man sådan meget tæt på det, der kunne være blevet en atomkrig. Nu har vi det samme sådan lidt med modsat foretegn, nu er det Vesten, der gør det over for Rusland i Ukraine. Så det er virkelig, virkelig, virkelig uhyggeligt. Men igen, det her er jo kun altså oveni i det her, så har vi så en lignende totalt manglende respekt for normer og hvordan man gør, hvad forholder man sig til, som vi ser i det igangværende folkedrab, der foregår i Gaza. Altså her i går så vi det her angreb, som Israel lavede på det her World Food Kitchen, altså hvor man dræbte syv medarbejdere eller frivillige fra World Food Kitchen, som simpelthen var i Gaza for at uddele mad til den sultende befolkning. Og hvor så kom man ud og sagde, det var sørme også uheldigt, nej, men det var skam en fejl. Problemet er bare, som dem, der ligesom dokumenterer det, kan vise, det var ikke en fejl. Det var ikke sådan noget med, at så kom man til at kaste en bombe på dem. Altså, de kørte om natten fra et sted til et andet på en rute, som de havde fået clearet med de israelske forsvarsstyrker. Vi har biler, der kører herfra og dertil på det her tidspunkt. Alt var okay. Og så mens når de så kørte, blev de så jagtet af en drone, og så ramte man med et missil den bil, de sad i. Okay. Så kom der en anden bil til, så flygtede de over i en anden bil og kørte videre i en anden bil. Men det resultat af den blev videre jagtet, og så blev den også ramt af et missil. Så flygtede de over i en tredje bil, der kom til undsætning, og kørte videre i den, og blev så ramt igen af et missil, som så gjorde, at de alle sammen døde. Så det var ikke en fejl. Det var besluttet, det blev eksekveret, det blev gjort, så at sige, effektivt. Ikke? Og så kan man spørge, jamen, hvorfor det? Jamen, allerede nu, så siger de jo, jamen, så må vi jo, vi kan jo nok ikke fortsætte med at uddele nødhjælp så i Gaza. Det er simpelthen for farligt, fordi vores frivillige medarbejdere bliver jo dræbt. Det samme har man jo set med den her systematiske kampagne, som Israel lavede mod FN's nødhjælpsorganisation for Palæstina, altså den her UNRWA, som Israel forsøgte at sige, jamen vi mistænker dem for at være medansvarlige 7. oktober, så derfor så skal de lukkes ned. Hvorfor det? Fordi man ikke vil have, der skal uddeles nødhjælp i Gaza. Fordi man vil have, at befolkningen i Gaza skal sulte ihjel. Og så håber man jo på, at på vej mod, at de alle sammen sulter ihjel, at det så kan få verden til at forstå, at det er nok en god idé at få dem fjernet helt og holdet fra Gaza. Som er det, der er formålet fra israelsk side. Men igen, det her jo, og allerede nu, man har jo den her sag, som Sydafrika rejste ved den internationale domstol, om hvor Sydafrika sagde, vi mener, at der foregår folkemord mod den palæstinensiske befolkning. Og domstolen sagde ja, var den foreløbige afgørelse. Det kunne godt se ud, som om det er tilfældet, så det skal vi undersøge nærmere, men i mellemtiden beordrer vi Israel til at sørge for, at det her, der kunne minde om et folkedrab, det stopper. Sørg for, at alle får mad. Sørg for, at de har tilgang til elektricitet, til vand, til
sanitet, til alle de her forskellige ting, man skal have for at kunne leve. Og det er jo flere måneder siden nu, og hvad har Israel gjort? Absolut ingenting. De har faktisk fjernet endnu mere nødhjælp. De har blokeret endnu mere. Altså igen, der er masser af nødhjælp. Det står på, i Egypten på grænsen til Gaza, og får ikke lov til at komme ind i Israel. Og så dør folk lige nu sultedøden. Ikke? Oveni, at man så har fortsat bombardement, altså nu er man op på 33.000, der er blevet direkte kommet i ligeposer, altså, og så er der en masse, der er gemt under ruinerne, som man slet ikke, som ikke er registreret, 75.000 såret, ikke? Og så sulter man samtidig over 2 millioner mennesker i alle lige nu. Så det her er igen, altså man kan sige, jamen det kan man da ikke. Men det er det, der er essensen. Altså det Israel demonstrerer, det er, at jo, det kan man. Der er ingen grænser for, hvor grusomme vi kan være. Der er ingen grænser for, hvor mange vi er villige til at slå ihjel. Så derfor er det nok en god idé, at gøre, som vi siger. Det er politikken, så at sige. Og hvor man sagde, jamen vi troede ind til den 7. oktober, at vi havde et fantastisk system, hvor vi kunne have et apartheid-system, hvor palæstinenserne kunne få lov til at være her som vores undersåtter, som vores slaver ligesom, og udgøre ting for os. De er i et apartheid-system med færre rettigheder, men de kunne få lov til at være her. Men efter det, der skete den 7. oktober, har vi besluttet, det kan vi ikke, vi vil slet ikke have palæstinenserne her. Og eftersom de bor her, så må vi jo finde en måde at smide dem. Og det er, og det fortsætter, og det fortsætter dag for dag. Og så siger man, hvad gør verden? Jo, der skete jo et lille skift, kan man sige, i form af, at for første gang, så nedlagde USA ikke veto mod en resolution i FN's Sikkerhedsråd, som sagde, at der skulle laves en omgående våbenhvile. Wow! USA er det synlædende rykket sig. Ja, og så alligevel ikke. Fordi i timerne efter, at USA ikke havde nedlagt veto, og dermed, at når FN's Sikkerhedsråd siger, at man skal gøre noget, så skal man gøre noget. Så har man at rette ind. Sådan er det. Det er ligesom den højeste instans, der findes på planeten Jord, siden FN blev oprettet. Men så kom USA og sige, men det er jo ikke en bindende resolution. Hvilket er noget vores. Der findes ikke bindende resolutioner fra FN's Sikkerhedsråd. FN's generalforsamling, de kan lave en masse, og det er ikke bindende, men om FN's Sikkerhedsråd bliver enige om noget, så er det det, der gælder. Så er det lov her på jorden. Men så sagde man alligevel USA, ah, men vi vil ikke acceptere, at det ligesom bliver gennemtvunget. Hvorfor skete det så? Jo, fordi at Joe Biden har fået et problem i den amerikanske valgkamp. Den amerikanske befolkning kan ikke acceptere, at det de ser i Gaza. De siger, hvordan kan USA være med til det? Og man skal huske på, at igen, det sker udelukkende, fordi USA støtter det. Alle de våben, alle de fly, alt ting, der laver det her folkedrab, er leveret af USA. Og det er ikke sådan, at det var noget, de leverede en gang for et stykke tid siden, og det var sådan, det var jo lidt uheldigt, at nu kan Israel gøre det. Nej, våbenleverancerne kommer hver dag med fly, med både, med det hele, fordi der skal rigtig mange krudt og kugler til at lave det her. Og i samme øjeblik, USA ville sige, nu leverer vi ikke noget, før Israel retter ind og stopper folkedrabet. Så ville det stoppe, fordi Israel kan ikke fortsætte uden den amerikanske støtte. Problemet er bare, at det er jo ikke, USA har ikke sagt fra. Jo, der er lidt teatertorden, man kommer med nogle udmeldinger. Biden forsøger at give indtryk af, at han er bekymret. Ikke? Fordi han vil gerne have, at folk ikke i protest mod det, der foregår, ikke stemmer på demokraterne og på Biden. Som er den vej, det går lige nu i USA. Specielt blandt de unge folk. Og oveni, så har vi så den her nye
jeg vil sige, rimelig dramatiske eskalation. Altså igen, man siger ligesom, jamen hvor mange regler kan blive brudt? Og svaret er, jamen der er alt. Det nye er, at Israel så lavede et angreb på Irans konsulat i Damaskus. Og så skal man jo vide, at ambassader og konsulater, det har en særlig status. Den amerikanske ambassade her i København er amerikansk territorium. Ikke dansk territorium. Sådan fungerer spillereglerne. Så hvis nogen ville angribe den amerikanske ambassade her i København for eksempel, så er det et angreb på USA. Når Israel angriber det iranske konsulat i Damaskus, så er det et angreb på staten Iran. Det er iransk territorium. Det er det samme, som hvis man har sendt et bombefly ind og angribet Iran. Og igen, det er noget, der sker ufattelig sjældent. Altså, man kan jo huske det der det under i sin tid Kosovo-krigen med, at USA bombede Kinas ambassade i Beograd. Og under bordet sagde man, jamen det var fordi, at de hjalp dem. Der var radiomaster og forskellige ting, som serberne kunne bruge. Så det havde vi lige brug for at sætte ud af kraft, så derfor bombede vi bare. Men det var en stor ting. Det var en stor skandale. Fordi det gør man simpelthen ikke. Altså, det er ikke bare et spørgsmål om, at det brud på krigens lov, det er Vienna-konventionerne. Det her er virkelig heldigt. Når Israel alligevel gør det, så markerer det jo igen, der er ingen regler, der gælder for os. Vi gør, hvad vi har lyst til. Og udover, at man dræbte en række iranske militærfolk, højt, blandt andet en meget højtstående, så var der jo også en masse, så var der også, jeg tror, 6 eller 7 almindelige syrer, som også bare blev dræbt. Det må man jo heller ikke, vel? Og ikke sige, fordi at vi vil... Og det var for øvrigt, vil jeg bare lige sige, historien, som israelske medier bragte, efter det her med drabet på de her hjælpearbejdere fra World Food Kitchen, var i de israelske medier, så sagde man, jamen det var fordi, at IDF, de israelske forsvarsstyrker, de havde mistanke om, at der var en Hamas-leder, der var med dem. Og igen, selv hvis der havde været en Hamas-leder, hvilket der så var, ikke var, så har du ikke lov til at dræbe 7 uskyldige, så at sige, for at ramme en, der deltager i krigen. Det må man ikke. Det kan man ikke. Hvis du fører krig på den måde, så er vi jo barbarer. Men det gjorde man, og på samme måde det her, man gjorde i Iran, altså mod Irans konsulat. Men det er igen et bevis på, at man, vil jeg sige, helt bevidst bryder alle regler. Siger, der er ikke nogen spilleregler, der gælder her. Der er ikke nogen lov over. Der er kun, vi gør det her, fordi vi kan gøre det, og vi bliver ved med at gøre den her slags, indtil vi får. Og vi kan gøre det, fordi vi har USA i ryggen. Og for øvrigt håber vi fra Israels side, at Iran vil slå hårdt tilbage på en eller anden måde, således at vi kan få USA og Iran i direkte krig med hinanden. Så det er, det er virkelig ubehageligt, og det er virkelig, virkelig, virkelig farligt. Fordi igen, det der mangler i alt det her, det er jo ligesom en eller anden form for plan for, hvordan skal det her ende. Altså, hvad har Israel tænkt sig, ikke? Altså, selv hvis man nu slipper afsted med at dræbe en hel masse, hvad skal fremtiden være for Israel på sigt? Fordi nu gør man jo alle sine naboer, som man ellers vil at få bedre relationer med, til sine fjender. Og man gør alt, hvad man kan for at ydmyge dem alle sammen, ramme dem alle sammen osv. Og hvordan skal det så gå på sigt? Altså jeg hørte bare lige, altså der er en stor nu diskussion også i Israel, om at man har jo de her ultraortodokse jøder i Israel. De udgør 17% af befolkningen.
Og de har fået igen en særlig regel, som siger, at de behøver ikke tjene i militæret. De er undtaget fra militærtjeneste. Samtidig med, at mange af dem er dem, der mest rabiat, kæmper for, at Israel skal være i krig. Lidt selvmodsigende. Og ikke nok med, at de lige nu udgør 17% af befolkningen, men om et par år, så er de 30%, for de får en hulens masse børn. De sidder og læser i Koranen, eller ikke i Toraen, ja, det tvivler jeg, hvor de gør. De sidder og læser i deres hellige bøger, og så får de en hel masse børn, og de gider ikke arbejde. Og der er en stor diskussion i Israel, det må vi altså ændre på det her, fordi hvordan skal vi kunne opretholde en her? Nu skal vi kommer til at være i krig i rigtig lang tid, ikke bare med den her krig, men nu har man jo lavet noget, som gør, det her fjendtlighederne vil fortsætte i lang tid. Hvem skal udkæmpe det? Så kan vi jo ikke have, at der er 17%, som sidder og driver den af, vel? Altså, så må de komme ind i kampen. Så i alt det her har man... Der er ikke nogen plan, virkelig plan for, hvordan skal Israel overleve på sigt. Altså bare i løbet af de her 180 dage siden den 7. oktober, så jeg har ikke set de seneste tal, men for halvanden måned siden, så sagde man, at Israels økonomi var skrumpet med 20%. Det er jo en økonomisk selvmord også, og et politisk selvmord, og alting Israel er i gang med. Men hvor at det lykkedes at skabe sådan en national selvmordskult, kan man næsten sige, som siger, jamen vi gør det her til den bitre ende. Det er nu, vi har chancen for at skabe et stort Israel. Det er nu, vi kan komme af med de her forbandede palæstinenser. Og på trods af alt, hvad vi har set de sidste 6 måneder, så er 68% af befolkningen i Israel faktisk for det folkedrab, man laver lige nu i Gaza. Så det er virkelig, virkelig, virkelig uhyggeligt. Og det største... Midt i alt det her, altså det der virkelig er skræmmende, det er, hvad har man tænkt sig? Hvad er planen ud af det her? Hvordan skal man kunne overleve på sigt? Altså nu, Israel er jo i gang med at gøre sig selv til en paria. Ingen vil have noget at gøre med Israel i fremtiden. Det globale syd er stået af på det her. Men det samme gælder jo også med USA, fordi det er USA, der gør det her muligt for Israel. Og det samme gælder jo også for Vesten. Altså det her ikke, man kan ikke bare lige lave et folkedrab. Og så når man har slået den sidste palæstinenser ihjel, så siger man så, okay, nå, men nu glemmer vi det. Så let går det ikke. Den samme form for manglende ligesom omtanke på, hvordan skal fremtiden se ud, det ser vi så også vis-a-vis, hvad der foregår i Ukraine, og hvad der foregår i Vestens krig mod Rusland. Altså, nu har vi jo hørt til hudløshed det her med den uprovokerede russiske angreb på Ukraine. Og hvorfor siger man det hele tiden? Fordi at det er den løgn, som det hele er bundet op på. At vi ville leve i fred og fordragelighed, hvis det ikke bare var fordi, at russerne gik rundt og ville have krig hele tiden. Det man så bare ikke tager med i den fortælling, det var, at alt det her begyndte jo med det kup, man lavede i 2014, hvor man fjernede den valgte regering i Kiev og lod nogle frygtelige, de her såkaldte banderister, de her folk, som støtter Stephen Bandera, som igen var samarbejds, som ledte de ukrainske nationalister, som samarbejdede med nazisterne under 2. verdenskrig, og som likviderede jøder og polakker og russere med rund hånd. Og dem, der tog magten i 2014, med hjælp fra, altså i et kup i senesat og kørt af Vesten, med folk som Victoria Nuland, der spillede en afgørende rolle. De folk, man satte til magten, det var folk, som kom ind og sagde, nu skal vi afrussificere Ukraine. Nu skal vi fjerne alt russisk. Og eftersom, at
at Rusland og Ukraine igennem historien er siamesiske tvillinger. At over halvdelen i 2014, så var det over halvdelen af befolkningen i Ukraine, der talte russisk som deres modersmål. Så når man går ind og gør det, så har det selvfølgelig konsekvent, og det skabte så den her krig, der var mellem Donbas og Kiev, og så er det så kørt slag i slag, men hvor man fra vestens side så besluttede sig for at tage skridtet videre og sige, vi skal følge op på det, vi besluttede i 2008 om at invitere Ukraine med i NATO. Vi skal også give dem en rigtig hær, så de har noget at slås med mod russerne. Og så trænede man ukrainske soldater, man gav dem våben, man byggede simpelthen det her krigsapparat op, som så blev udløst, kan man sige, sådan i fuldt flor. Det var sådan, på lavere niveau kørte det jo fra 2014 frem til 2022, og så kom krigen så rigtig i 2022. Så det... Og det er den her vanvidsoperation, Vesten har haft, hvor det hele tiden har sagt, jamen vi kan knække Rusland. Hvis vi hjælper Ukraine, så kan de skade Rusland. Når så krigen kom, så satte man hele det her apparat i gang med økonomiske sanktioner, konfiskere $300 milliarder, som Rusland havde i udlandet osv. osv. Og så sagde man, gør vi alt det her, så knækker vi Rusland. Og man knækkede ikke Rusland. Den russiske økonomi har det fint, den har det faktisk bedre nu end før. For den er blevet afkoblet fra den skadelige vestlige indflydelse. Og nu er vi så der, hvor er det helt klart, at Ukraine er tabt på slagmarken. Altså, al diskussionen er, hvornår bryder fronten sammen. Og alle regner med, at når jorden, så at sige, tørrer ud, altså lige nu kan man ikke køre med tunge køretøjer på jorden over i Ukraine, så synker man i. Så det tager 2 til 4 uger, før jorden er tørret op. Men når det sker, så rykker Rusland ind og tager en større bid. I hvert fald tager det, som de allerede har klassificeret som Rusland, men sandsynligvis tager de alt, hvad der er på deres side, kan man sige, af Dnepr-floden. Og så spørgsmålet, hvad gør de så ved Odessa? Går de også over og tager det? Men i vestens iver, altså hvad gør man, når man ikke kan, når Ukraine ikke kan vinde? Og så har svaret været i voksende grad, så skal vi få Ukraine ikke til at angribe på fronten. Det kan de alligevel ikke vinde. Nej, så skal vi angribe ind i Rusland. Så skal vi ramme Rusland i dybden. Og det har man jo gjort et stykke tid, altså hvor man har ukrainske droner, påstår man det er, som så kommer ind og rammer beboelsesblokke i Moskva, eller olieraffinaderier, eller forskellige ting. Alt det kom så til et, og så har der været nogle folk, der er blevet dræbt rundt omkring, altså hvor man har lavet terrorhandlinger, der har dræbt folk. Det kom så også til et nyt niveau af grusomhed, vil jeg sige. Med det her angreb på det her koncertsalen i det her shoppingcenter i Krokus City, i nærheden af Moskva. Hvor at ikke militærfolk, 4, som man påstår det, islamister, som havde fået en eller anden form for træning, så kom hen med våben, skød vagter og skræmte folk, så skød de nogle folk, og så havde de noget, jeg tror, en eller anden form for brændsel med, benzin eller noget, som de så hældte ud, og så satte de det så i brand. Og så skyndte de sig tilbage i deres bil, og så kørte de ellers huhaj vilde dyr afsted mod den ukrainske grænse. Og hvor det så lykkedes for Rusland at fange dem her, kunne følge dem på vejen, ventede til de var ude i skoven, og så gik man ind, og så tog man dem til fange, og så har man jo så taget deres telefoner og udstyr og alt det her, og så forsøger at kortlægge, hvem står egentlig bag det. 55 minutter efter, at nyheden kom ud om, at det her angreb fandt sted på de sociale medier, bullerede ud over hele verden, kom USA med en officiel udmelding om,
at Ukraine ikke stod bag det her angreb, og at det var Islamisk Stat, der stod bag det. Og det i sig selv, det sker ikke. Altså en fremmed efterretningstjeneste kommer ikke ud efter 55 minutter og fortæller, hvad der er sket i et terrorangreb på den anden side af planeten. Det er jo noget, der først skal undersøges. Man skal jo først finde ud af, hvad foregik der. Man skal finde ud af, hvem stod bag det, hvem gjorde det. Hvordan kunne USA sige det her? Det er jo fordi, de vidste noget. Og som sagt, der har været meget snak om, at et par uger før det her, i optakten til det russiske præsidentvalg, kom USA jo ud med en officiel udmelding, hvor de advarede amerikanske statsborgere mod at gå til koncert i Moskva den 7., jeg tror det var den 7. marts, eller hvad det var. Meget konkret, inden de næste 48 timer skal I ikke gå til nogen koncerter. Okay? Hvad skete der? Der skete ikke nogen ting. Okay? Så har man så sagt, jamen Rusland var jo advaret. Nej, Rusland var ikke advaret. Der kom den her meget specifikke udmelding fra USA, som ingen gang blev givet af de officielle kanaler til Rusland. Så det er ikke sådan, at USA havde fortalt dem Rusland, hvad de vidste. Tværtimod fungerede den her udmelding nærmest på den modsatte måde, som får at få russerne til at sige, nå jo, men der er ingen grund til at være bekymret, der sker ikke noget alligevel. Men USA har jo vidst noget. Men det, de vidste, fortalte de ikke til Rusland. Og så er problemet så, når man så sidder i Rusland, hvordan ser det her så ud? Jamen, nu har man jo fanget de her folk. Man har fået fastslået, at de blev betalt fra Ukraine. Man har telefonopkald mellem de her fire personer og folk i Ukraine osv., og man er i gang med at etablere hvem vidste hvad, når, hvem betalte for det her. Fordi det her var ikke selvmordsbomber, der gik ud for at lave et terrorangreb mod nogen, de ikke kunne lide, og så bagefter springe sig selv i luften for at komme op og blive martyrer. Det er sådan, som Islamisk Stat fungerer. De, for det første, bliver ikke betalt for at lave deres angreb. Det gør de jo for at blive martyrer. Dernæst så flygter de ikke fra stedet. Fordi så bliver de jo aldrig martyrer. Det er jo ikke. Så det her minder ikke på nogen måde om det her. Og så har man en eller anden video, man har også vist, hvor de står ligesom og sværger troskab, men så gør de det med den forkerte hånd. Så det er helt klart fake. Det, der står tilbage, når man kigger på det, det er, og det er det, Rusland bider mærke i, det her er ikke bare et spørgsmål om, at Ukraine var involveret i det her for at skade Rusland. Det her ville ikke kunne finde sted, uden at de vestlige efterretningstjenester, CIA, MI6, vidste om det. Og så kan man sige, der er ikke noget, der findes ikke en selvstændig ukrainsk efterretningstjeneste. Altså, der var den her berømte artikel i New York Times, tror jeg det var. Washington Post har også haft noget. Men hvor at de havde fået lov til at interviewe 200 folk fra den amerikanske efterretningstjeneste, som fortalte om, hvordan man opbyggede, at da Janukovic blev fjernet fra magten i Kiev i 2014, så flygtede han og en masse andre folk. Alle efterretningsfolkene. De tog simpelthen efterretningsdata og så videre med sig, da de flygtede. Så der var ikke noget. Der var ikke nogen efterretningstjeneste tilbage. Så skulle man bygge en ny. Så det første, man gjorde ved regeringen, det var, man ringede til CIA og MI6. Det var New York Times skrev. Og sagde, kan vi tage et møde, fordi vi har brug for at bygge en efterretningstjeneste. Og så hjalp USA, CIA og MI6 med at bygge en ukrainsk efterretningstjeneste. Det vil sige, det er jo ikke en ukrainsk efterretningstjeneste. Det er MI6 og CIA, som opbygger deres ting i Ukraine. Inklusiv, sagde man i den her artikel, havde man 12 CIA
stationer, som man opbyggede langs grænsen til Rusland. Og det har Rusland kommet ud og sagt. De har korrespondance, de har beskeder, der har været mellem de her fire personer, og så ukrainske nationalister, som har stået for at betale. Det er noget af det, vi kommer til at se hen ad vejen. Altså, ja, Rusland vil jo nok forsøge at få en eller anden form for høring i FN-regi om det her, hvor man så vil fremlægge en del af det. Men de siger, Rusland, og de vil de ikke sige, medmindre det var tilfældet, at de har korrespondancen, de har dokumentation på det her. Der er elektroniske, altså de, fordi de har deres telefoner og alt det her, som de har haft med, så har de rimelig godt styr på det. Problemet er, at det her ikke ville kunne foregå med mindre, at de her vestlige efterretningstjenester var bekendte med det, og ikke havde stoppet det. Og det gør også, at der er nogle af dem, der har følt det her tæt, som siger, jamen, det her markerer derfor et faseskifte. At indtil den 22. marts har den russiske strategi hele tiden været, at på et eller andet tidspunkt, så vil vi kunne sætte os ned sammen med nogle folk fra Vesten og finde ud af en løsning på det her. En løsning, som sikrer, at vi ikke behøver at være bekymret for angreb fra Ukraine, som sikrer, at befolkningen, den russiske befolkning i Ukraine er i sikkerhed. Det vil jeg så sige i høj grad være en del af Rusland nu. Og så finder vi en løsning, hvor at det, der er tilbage af Ukraine, ikke udgør en trussel mod os. Og at NATO holder sig langt, langt væk. Det har været den russiske plan lige fra begyndelsen. Lige da de gik ind i februar 2022, gik ind med en meget lille styrke i håbet om, at man kunne lave en aftale. Og man havde faktisk forhandlet en aftale på plads, i hvert fald dele af den, i Istanbul, med det russiske, mellem Rusland og det ukrainske lederskab, som så blev smidt i skraldespanden, da Boris Johnson kom ind og sagde, I skal ikke lave en aftale, I skal kæmpe, I skal bare kæmpe videre, så skal vi nok levere alt, hvad I behøver til evig tid. Det kunne tyde på, det er, at Rusland nu siger, jamen der kommer ikke en aftale med Vesten. Der vil ikke være nogen at lave en aftale med. Der er ikke noget fornuft i Vesten. Der er folk som Macron, som tror, han skal være en ny Napoleon. Og gå ind og nedlægge og lægge Rusland for sine fødder. Okay? Der er ingen realitetsstands. Så hvem skulle vi snakke med? Og hvis vi ikke har nogen at snakke med, og Vesten tilsyneladende er villige til at gøre hvad som helst, så må vi forberede os på det værste. Så må vi sørge for, at vi kan sikre ved egen kraft, at Ukraine ikke kommer til at udgøre en trussel mod os. At de ikke kan blive brugt af Vesten mod Rusland. Og det er altså dårlige nyheder, fordi det betyder, at sandsynligheden for, at der kommer til at fortsat være en selvstændig ukrainsk stat, den er faldet rimelig dramatisk. Ikke fordi, at Rusland, altså igen, det har Rusland sagt hele tiden, de vil helst have, at der ville være et fungerende, at Ukraine, man kunne samarbejde, det kunne være et neutral stat, brobygger mellem øst og vest, men hvis det ikke er tænkeligt, fordi at man i Vesten siger, at vi vil bekæmpe Rusland til den sidste ukrainer, okay? Så skal der andre ting til. Og det er værd at bemærke, at efter den 22. marts, så de bombardementer, som Rusland har lavet i Ukraine, har haft en anden karakter. Man har systematisk gået efter alle efterretningscentre. Man har nogle bunker, som ligger i som er gravet dybt ned i jorden i 5-6 etager, som Rusland har simpelthen bare smadret, hvor der sandsynligvis har været en masse NATO-folk.
ikke officielt, de bliver kaldt rådgiver, britiske rådgiver, franske rådgiver, danske måske også, som er blevet dræbt i det her. Man har ikke som tidligere, for eksempel sidste vinter, ikke den der lige har været, men den før igen, der slog man elektricitetsforsyningen ud. Men det, man primært ramte, det var distributionen af det. Det, man har gjort den her gang, det er, at man simpelthen har smadret kraftværkerne. Og det vil sige, det tager år at genopbygge. Og det betyder også, for eksempel, når det gælder Kharkiv, for eksempel, som er den næststørste by i Ukraine, at lige nu så er der simpelthen en masse flugt fra Kharkiv, for der er ingen elektricitet. Der er ingen elektricitet, og der kommer ikke elektricitet de næste mange måneder. Det betyder også, at folk ikke kan gå på arbejde. Det betyder også, at man ikke kan have sin hverdag. Man kan ikke engang sidde og se Zelenskis taler på fjernsyn, hvis der nu er nogen, der havde lyst til det. Så det her er også et tegn på, at vi er inde i en mere alvorlig situation, og hvor at Rusland er i gang med, altså fra den russiske standpunkt, man kommer til at skulle tage Kharkiv. Det er også en gammel, det er historisk, russisk og alt det her. Men det ligger også på, hvad der kommer til at være den russiske side af Dnieperfloden. Så det her er dramatisk, ubehageligt. Og hvad har responsen så været på det her? Jamen, i dag så jeg, at NATO's generalsekretær, Jens Stoltenberg, kom ud med et forslag om, at man skal Trump sikre støtten til Ukraine. At tænk nu, hvis Trump bliver valgt som præsident, så har han jo sagt, så vil der ikke komme en øre mere til Ukraine. Så derfor foreslår Jens Stoltenberg, at man simpelthen skal lave et NATO-budget på 100 milliarder dollar om året for at støtte Ukraine. Hvor så alle NATO-landene, også USA, skal skrive under på, at de så vil bidrage til det her, så der kan være en fortsat pengestrøm til at holde Ukraine militært og økonomisk i live. Det kommer ikke til at ske. Altså, selv hvis man laver sådan, hvis man nu lavede sådan noget der, så hvis Trump kommer ind, og han ikke vil have penge til Ukraine, så stopper pengene fra USA alligevel. I takt med, at det her fortsætter med at falde fra hinanden, selv i Polen, som plejede at være 100% opsatte på, at vi skal i krig med Rusland, så er det kun 30%, der mener, at man fortsat skal støtte Ukraine i det her. Og oven i det kommer der jo så også, det her lyder jo, Mette Frederiksen elsker jo at stå og sige, jamen nu har vi 35 milliarder kroner, vi har givet til Ukraine, og vi skal have det danske forsvar op på 2% af bruttonationalproduktet osv., altså fordoble forsvarsbudgettet. Det er rigtig, rigtig, rigtig mange penge. Indtil nu har det jo kun været snak næsten. Så det har været en gratis omgang. Men igen, hvis man går den her vej, hvis man siger, at vi skal forberede os til at kunne gå i krig med Rusland, de investeringer, der skal laves, er så massive, at det kommer, og det, som jeg for øvrigt sagde ved sidste folketingsvalg, når jeg stillede op, det kommer til at tømme kassen for alle andre ting. Altså den krise, vi har i det danske sundhedsvæsen, kommer aldrig til at blive løst. Fordi det kommer der slet ikke til at være penge til. Alle de andre kriser, vi slås med rundt omkring, det kommer ikke til at ske. Fordi så skal alle penge gå til krudt og kugler for den her krig mod Rusland. En krig, som igen er rablende vanvittig, fordi den er helt unødvendig. Det er ikke sådan, at Rusland har lyst til at være i krig med Europa. Så det er jo så spørgsmålet, om når man ikke ligesom er villig til at lytte til fornuft, om så den dramatiske, politisk-økonomiske virkelighed, som Vesten nu bevæger sig ind i, og som i Europa i allerhøjeste grad bevæger sig ind i, men også som USA bevæger sig ind i, kan gøre, at man så kommer til fornuft. Fordi, altså i USA, nå, men det går, alle siger jo, det går så godt med den amerikanske økonomi, fantastisk, det buller derudad, som sagt, børserne derovre har sat nye rekorder, og alt er godt, ja, bortset fra, at det igen er en oppustet ballon, det.
Udover at alle er gældsat mere end nogensinde før, og det er en gæld, som de aldrig kan betale tilbage igen. Fordi nu, man kan ikke engang betale de renter på gæld, som der er. Det kan USA som stat ikke på de her, hvad er det efterhånden, 32.000 milliarder dollar, som man har i statsgæld. Men det er også firmaerne, og det er også mange privatpersoner. Og så er det, hvad kan man sige, altså bare, jeg så bare, at erhvervslejemålene i de store, i store byerne i USA, altså byer som Los Angeles, i Manhattan og så videre, Chicago, Atlanta, der er en ledighedsprocent på mellem 20% og 30%. Og det vil sige, at man har haft en kæmpe boble, hvor man har bygget alle de her erhvervslejemål, og hvor man har købt dem og solgt dem og købt dem og solgt dem, og hver gang der ligesom har været en handel, så stiger prisen. Det har bare ikke noget at gøre med virkeligheden. Det har ikke noget at gøre med de lejeindtægter, som man kan få. Og man er allerede begyndt at få situationer, hvor at der er nogen, der har en ejendom, og så bliver den solgt for halvdelen af værdien. Og det betyder igen, ligesom for den sags skyld, vi har i Europa med alle de her statsobligationer, som er vokset til astronomiske højder, hvor man har selv lande som Frankrig. Som lige nu, så er den franske statsbudget har et underskud på 5,3%. Og der var jo en gang, man sagde, men var der ikke en regel om, at man ikke må have et underskud på mere end 3%? Åh, men det satte vi til side, fordi der var jo covid og alle mulige mærkelige ting. Pointen er, alle de her problemer kommer man til at skulle forholde sig til. Og hvis man oven i det, den kæmpe gæld, man har opbygget, siger, at vi skal lave en krigsmobilisering, jamen så rydder det kasserne. Så er det så den kartoffelkur, eller hestekur, eller hvad man nu vil kalde den, som befolkningerne kommer til at være på, er noget, som man ikke har set altså, i moderne tid. Og så er spørgsmålet, vil det så gøre, at der vil komme et opgør med den her? Vil det så gøre, at befolkningerne siger, at nu er det godt nok nok, at måske også nogle i institutionerne siger, at det her er rablende vanvittigt. Altså man skal igen huske på, at alle de ulykker, vi ser netop nu, er helt unødvendige. Der er ingen grund til, at vi skal have krig i Gaza. Der er ingen grund til det. Altså her på lørdag den 13. april vil vi have en internetkonference fra klokken 5 dansk tid, om en oasisplan for Mellemøsten. Hvad? Klokken 17. En oasisplan for Mellemøsten, vores bud på, hvordan løser man det her? Hvordan skaber man en anden fremtid? Gennem at bruge moderne videnskab og teknologi, bruge kreditskabelse og investeringer i infrastruktur, vandproduktion, nye floder, andre ting, som gør, at man vil skabe masser af vand og masser af fremtid for hele befolkningen i Mellemøsten. Og det samme gælder, igen, hvorfor er vi i krig med Rusland? Og det kan godt være, at formelt set er vi ikke i krig, men vi er i de facto krig mod Danmark. Alle de penge, Danmark sender til Ukraine, sender vi med et formål, og det er at skade Rusland mest muligt. Og det samme, så er der nogen, altså Lars Løkke Rasmussen går dog trods alt ikke ud og siger det. Den tyske udenrigsminister Baerbock sagde jo, om vi er i krig med Rusland. Og sagde, det må du ikke sige, hallo nu. Så er det jo rigtigt, nej, men de facto er man i krig med Rusland. Men hvorfor? Er det fordi Rusland truer os? Er det fordi Rusland kommer og besætter Bornholm snart? Nej, det er der ingen, der tror. Men det er fordi, at Rusland, i lighed med Kina, har nægtet at underkaste sig denne vestlige, regelbaserede verdensorden. Som igen, hvad er det for nogle regler? Jamen, det er nogle regler, som man ændrer efter for godt befindende. Det er nogle regler, som siger, at de og de og de må ikke gøre det, men Israel må gerne lave folkedrab i Gaza, for eksempel. Ikke? Så det er det, der er humlen. Man vil have, at Rusland og Kina skal underkaste sig, og det kommer de ikke til.
Men det er ikke bare Rusland og Kina. Nu er det jo så også, det er også BRICS, det er også med Indien, det er også med Sydafrika, det er også med Brasilien. Men det er jo ikke bare det, nu er det BRICS plus. Nu er der jo 5 nye medlemmer, der kommer til. Saudi-Arabien, Iran, Etiopien, Egypten, Forenede Arabiske Emirater. Var det 6? Det er rigtigt. 5. Men det er også 40 lande, som allerede nu har ansøgt om at komme med i BRICS. Så det er det, som man nu kalder the global majority, det globale flertal. Det er den store verden, som siger, nu er det slut med vestlig kolonialisme. Nu er det slut med, at Vesten kan diktere. Nu laver vi en ny verdensorden, hvor at alle nationer kan komme til bordet og kan få indflydelse på lige vilkår. Vi laver en ny verdensorden, hvor den form for politik, som Kina har fremlagt, hvor man laver økonomisk, hjælper lande med at blive opbygget økonomisk, med at få infrastruktur, med at opbygge industri, med at kunne stå på egne ben. Det er den form for verdensorden, som vi vil have. Og igen, hvis Vestens udgangspunkt er, at vi skal diktere, hvordan verden skal, hvad verden skal og hvad verden ikke skal, hvad de andre lande må, hvad de ikke må. Ikke baseret på lov og regler, men baseret på vores helt tilfældige følelser. Jamen, så er vi ligesom fanget i den her verden, hvor det bare er krig, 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 krig. Men hvis vi accepterer, at det ikke kun os, der skal have lov til at leve i fred og fordragelighed. Det skal resten af verden også. Og at vi samarbejder med den, med Rusland, med Kina, med BRICS, med alle det globale flertal. Jamen, så er der ikke nogen problemer. Så er der ikke nogen krig. Så er der ikke nogen som helst grund til alt det her. Og ikke nok med, at vi så vil kunne se, at de lommer, store lommer af fattigdom, som vi stadigvæk har i verden, kommer til at blive udryddet, og folk faktisk får det rigtig, rigtig godt. I processen vil vi også selv her kunne få det rigtig meget bedre. Så løsningen er meget lige til. Men der kommer ikke nogen løsning, med mindre der kommer en erkendelse i vores del af verden, i Danmark, i Europa, i EU, i USA, som siger, nu er det slut med det her vanvid. Nu prioriterer vi at sørge for vores egne befolkninger, sørge for, at vi kan have det godt, sørge for, at vi kan samarbejde i fred og fordragelighed med andre, frem for at lade disse fantaster fortsætte med den her politik for permanent.